Jamen, René Toft Hansen, i morgen der skal du stå over for Tayo Mie. Du kender ham fra Kiel. Hvad bliver det for en oplevelse? Jamen, det bliver en svær opgave. Jeg synes, han er en fantastisk målmand. Han er lige kommet tilbage efter en 2 måneders skadespause, tror jeg, det er blevet til, hvor han har problemer og har ikke været med på holdet. Så han er rigtig sulten efter at vise noget, og det er ved at være så tid siden, at Frankrig de har vundet noget. Så jeg tror, de er klar på at prøve at sætte sig på tronen igen. Og det bliver helt afgørende for Frankrig, hvis de kan få gang i Omea, så får vi det rigtig svært. Hvad er det, han er god til, som du ser? Han har den udstråling der, du kan ikke score på mig. Den der franske arrogance, at der er mange, der kan blive rigtig bange for ham, og se på, om han fylder så meget i målet, og bare viser skræmmende styrke mange gange. En fantastisk målmand, og helt klart en legende i international håndbold. Han nævner det selv, du er på stregen, så det bliver nok svært for ham at tage dine bolde. Er du enig i det? Ja, det kan jeg nok sige. Det bliver en svær kamp. Det er længe siden, jeg har stået over for ham. Altså, til træning har jeg stået over for ham og skudt nogle gange. Og nogle dage så han lukker han jo fuldstændig, og andre dage så har han nemmere at snakke med. Men det er en målmand, vi helst ikke skal skyde i gang, fordi så bliver han rigtig svær at passere. Så jeg lægger mit for at prøve at passere ham, så vi kan få de andre med os. Ses vi på rådspladsen på mandag? Det ville være rigtig dejligt, men det kan jeg ikke love. Men nu er der kun én kamp og én sejr. Og det bliver bare en finale. Jeg spår til, at den bliver helt tæt. Nu har vi mødt dem 2 tætte kampe i Golden League. Nu har de fået Miami med, som giver dem nogle ekstra procenter. Men vi har så tilskuerne i ryggen, som giver også nogle ekstra procenter. Så den bliver, jeg tror, den bliver helt tæt og kan nemt ind i forlænge eller sidste sekund afslutning. Og så håber jeg virkelig, at den falder ud til vores fordel den her gang. Jens Hansen, tak skal du have.